Jeg er velmødt her til en direkte udsendelse fra TV-byen, hvor vi er, og nu er der tørt og godt. Velmødt til Dansk Melodi Grand Prix 1979. I år har vi altså forlagt residensen fra Tivolis Koncertsal. Nu er vi her i TV-byen. Og der er sket forskellige andre ændringer. Blandt andet er det jo ikke 6 melodier mere. Nu er det 17 melodier, så der er nok at holde rede i. Og fælles for alle 17 melodier er, at de er komponeret af folk, der på en eller anden måde har meldt sig ind i 70'erne, eller sagt på en anden måde, har betydet noget for 70'ernes musikliv. Jeg tror, det skal blive en stor og festlig sag. Lad os krydse i hvert fald de her to fingre og måske mange andre fingre for, at vi skal få en festlig aften i selskab med 17 helt nye melodier, der skal lanceres i aften. De skal altså præsenteres for allerførste gang. 17 helt nye melodier, 17 forskellige komponister, lige så mange tekstforfattere, og så har vi altså en parade, en stime af solister, der står og venter på at komme ind på vores to scener her i studiet. Jeg erindrer mig slet ikke noget lignende, når jeg tænker tilbage på Dansk TV's udsendelser, så måske skriver vi endda TV-historie i aften, hvem ved. Men som de fleste godt ved, så er det ikke det eneste, det drejer sig om. Der er faktisk masser af regler og dækkedarer, og hvad ved jeg, som jeg skal bekendtgøre i løbet af aftenen. Vi skal nemlig ikke bare have lanceret 17 nye danske melodier, men vi skal så sandelig også have udvalgt en af dem, der skal sendes til det internationale Melodi Grand Prix i Jerusalem den 31. marts i år. Jeg kommer tilbage til alle de mange regler sidenhen, men nu og her og allerførst, synes jeg, vi skal hilse på vores store, fine Grand Prix-orkester. 26 mand alt i alt, under ledelse af kapelmester Allan Bojenski. Ja, tak. Det er kapelmester Allan Bojenski, der har komponeret vores overture, vores Grand Prix-overture, som vi fik i dette øjeblik. Og det har den altså gjort specielt til lejligheden her. 17 melodier skal vi altså have nu og her, direkte fra TV-byen. Det er mange, og vi har nummereret dem, og hvordan vi har gjort det, det skal alt sammen nok komme tilbage til. Men det er så den nærmest for deres skyld. De, der sidder derhjemme, de skal også have lejlighed til at prøve at stemme med og gætte og lave vedmål. For i år der er det jo ikke sådan, at vi får dem to gange, ligesom sidste år, hvor vi kun havde 6 melodier, og så kunne præsentere dem i en anden rækkefølge efter en kort pause. Næ, denne gang, der får vi dem kun én gang. Og jeg går ud fra, at der er de helt store vedmål i gang og tipning og hvad ved jeg. Det er vel nok en af de største tippeaftener derhjemme, bortset måske lige fra finaleaftenen på seksdagsløbet, hvem ved.
Men hvad, det er så sjældent, at tv-underholdningsafdelingen opfordrer til lidt hasar, så skidt med det. Det går nok lidt hjemlige hygge, råhygge hasar. Det skal nok blive godt. Sådan. Nu skal vi have vores sang nummer 1 i gang. Den hedder Maja og Bruttonationalproduktet. Den er med to ledende figurer i det danske rockmiljø gennem de senere år. Det er Torstein Thomsen, der har skrevet både musik og tekst. Og samme Torstein er også på scenen med Pia Dalsgaard. Du behøver ikke være bange, Maja. Du har prøvet det så mange gange, Maja. Du behøver ikke være bange, Maja. Når du er sur, har vi en arbejdspsykolog, så du kan blive både glæder og klog. Når du er træt, så har vi nervemedicin. Jo mere du bruger, des bedre for industrien. Ja, hver en lille nervepille, som du æder, den gør, at bruttonationalproduktet får det bedre og bedre. Det hele bliver talt sammen, du kan se, at alt er fryd og gammel, det er det. Du behøver ikke være bange, Maja. Du har prøvet det så mange gange, Maja. Du behøver ikke være bange, Maja. Når det er aften, og ungerne græder, og du føler dig lidt som en forræder. Du er træt og gider faktisk ikke, og døren smækker, din mand vil ud og prikke. Så tænk dig på, bruttonationalproduktet vokser. Så det er ikke helt forgæves, at du vokser og vokser. Selv vejerne han drikker bliver talt på, så BNP'et kommer op og stå. Oh, oh. Nej, du behøver ikke være bange, Maja. Du har prøvet det så mange gange, Maja. Hvis du bliver syg, så må vi hellere sige dig op, for der er mænd, der godt vil have dit job. Jo, det var godt nok, det du gjorde, men børn vil meget hellere have en hjemmemor. Og bruttonationalproduktet vokser, hvis den kan det. Vi når det samme for din mand, han giver den bare en tand til, og en tand til. Og hvis han ikke kan, er vi nervøs, at han den blinde mand bliver arbejdsløs. Ja. Det var lidt fra B-siden af det danske system, set gennem Torstein Thomsens øjne. Svend Skipper havde arrangeret Maja og Bruttonationalproduktet, og det var sang nummer 1. Og se, hvordan har vi nu fundet frem til den her rækkefølge? Så vidt jeg erindrer, så havde vi sidste år en hyggelig lodtrækning i et pusterum i en tv-udsendelse, hvor vi puttede 6 numre i en hat, og så fik vi ellers trukket lod på den måde. Det har vi gjort i år. I år der har vi vandret den lange og trange vej gennem sne og slam på de københavnske gader til Notarius Publicus. Og der har vi betalt 80 kroner af de ømme licenspenge for at få en lodtrækning. Og det har vi fået. Og det har så resulteret i, efter vi har gik hjem igen med hatten fyldt fra Notarius Publicus, eller måske tømt, at sang nummer 2, den er med vores allernordligste herre. Det er nemlig vores grønlandske bidrag, og på scenen er han ganske og mutters alene. Og se, nu er jeg helt lykkelig over,
at vi ikke har direkte udsendelse på Grønland, når jeg nu skal prøve at nævne titlen på grønlandsk. Vores solist har selv komponeret den, han har selv skrevet teksten, og den hedder noget i retning af Danidib Rinjuta. Ja, godt. Den handler om en fars nødråb, fordi han ikke må få lov til at se sin lille datter af hensyn til sin datters mor. Det er hende, der forbyder det. På scenen har vi altså komponisten og tekstforfatteren Rasmus Lippert. Til at sige titlen på dansk, den hedder altså Faders Bøn, og det var Grand Prix'ets eneste enmandsbetjente nummer. Faders Bøn er altså sang nummer 2 med Rasmus Lippert. Netop i øjeblikket sidder der 8 juryer rundt i vores regionalradiostudio, og de har fået udleveret en masse stemmesedler, og de sidder, og det er sådan set dem, der skal afgøre herlighederne i aften. Der er 11 medlemmer i hver jury. Vi har altså 88 jurymedlemmer alt i alt. De har allerede tidligere på dagen haft lejlighed til at lytte til melodierne i en optagelse, vi lavede for et par dage siden, da vi havde en lydprøve herude i TV-byen. Desuden har de oplevet generalprøven på udsendelsen her i eftermiddags, hvor de jo også stemte. De havde stemmesedler allerede da. Og det nærmere system og de nærmere regler, dem skal jeg nok vende frygtelig tilbage til. Den tid, den glæde. Nu skal vi i gang med sang nummer 3, og det er altså efter den rækkefølge, vi har fået hos Notarius Publicus. Og det er for blandt andet vores 88 jurymedlemmers skyld, men også for deres skyld derhjemme, sådan så de kan følge med, fordi vi kun leverer melodierne én gang. Det ville jo blive en midnatsforestilling, hvis vi skulle præsentere 17 melodier to gange. Så, den melodi, der har cifre nummer 3. Den handler om en, der gerne vil have sit personlige møllehjul i gang igen efter et par nederlag. Teksten er af Lasse Lunderskov. Han har også været med til at skrive melodien sammen med Peter Kragerup. Og på scenen
i deres fælles møllesang får vi Allan Mortensen. Jeg blev sagt op, mistede mit job efter bare 4 år. Nu kan jeg stå her og se på, mens tiden går. De sagde, der var depression og satte mig på pension. Men jeg har besluttet at gå i aktion. Et sig, når det bøjer for en vind. Men som et råd fødtes et håb dybt i mit sind. For vinden har gjort mig sej, og vinden har vist en vej, og vinden har møllet møllen sang for mig. Lyder sådan her. Jeg vil godt, at jeg har langt at gå, men jeg har pynset på at bygge en mølle. Den kan få mine hjul til at løbe rundt igen. Som en dog i shotten har jeg kæmpet for det, og nu vil jeg gå i gang. Så giv mig en chance. Ja, det var Allan Mortensen, der leverede her Peder Graverup og Lasse Lunderskovs møllesang. Allan Mortensen er jo sin unge alder til trods veteran i dansk showbusiness. Efterhånden har optrådt i både teater, forestillinger, musicals og på adskillige mange grammofonplader i forskellige grupper. Her var han solist, og på scenen fik han hjælp fra Vinnie Hedegaard og Debbie Cameron. Det var sang nummer 3. Nu kommer vi til sang nummer 4. Den handler om motorvejen og det hele taget tempoet i det moderne samfund. Teksten er af John Juni. Musikken er skrevet af Hanne Rømer, som også selv er med på scenen. Og i forgrunden får vi Pierre Dørve. Trafikken glider på en motorvej. Bilisterne kan sidde hver for sig i hver sin lille oversmarte bil. Det er de frie kræfters frie spil. Motorvej, motorvej strækker sig igen næsten hver en egen. Motorvej, motorvej. Det er et af tidens tegn. Hvad skal vi dog med kollektivtrafik? En æske lavet af lakeret blik giver mennesken mere personality.
man bliver så uafhængig og så fri, som man giver fan i ressourcespil. Lidt mere fart og tempo skal der til. I konkurrencepræset er man størst, så frem falder, hvis man kommer først. Vi har mod og er parate til at ofre blod. Vi lever i en verden, der er ond, så sømmet det skal presses helt i bund. Motorvejen, motorvejen strækker sig igen næsten hver en egen. Motorvejen, motorvejen, fremsyn, det er et af tidens tegn. Den dag den sidste olie hældes på, den dag da alle biler går i stå, der kommer motorvejen også tilpas som verdens længste skramme legeplads. Motorvejen, motorvejen strækker sig igennem næsten hver en egen. Motorvejen, motorvejen, fremsyn, det er et af tidens tegn. Skulle jeg du på dem? Ja. Hanne Rømer havde selv arrangeret sin komposition her, Motorvejen, og det var sang nummer 4. I forgrunden fik vi altså Pierre Dørve, og han blev hjulpet af Rømer selv vokalt, samt Anne-Marie Jørgensen og Søren Rislund. Det var Rislund, der sagde brrrr for at illudere Motorvejen. Det var John Juni, der havde lavet teksten. Så i år er det sådan, at det er TV-underholdningsafdelingen, der har inviteret 17 komponister til at forfatte melodierne her. Sidste år gjorde vi det på en helt anden måde. Der gjorde det sådan, at vi indbød alle og enhver, revl og krat, til at sende melodier ind til os. Der kom 524. 6 blev altså udvalgt, og 518 blev skuffet. Sådan var vilkårene sidste år. I år har de været andre. Hvem ved, hvilken metode der er den rigtige? Til næste år vælger vi måske en helt tredje metode. Hvem ved, den tid, den glæde. Nu og her skal vi til melodi nummer 5. Den handler om sød musikalsk kærlighed. Og hvem andre kunne skrive om det end Michael Elo. Det er ham, der har komponeret den i hvert fald. Og Mogens Thomsen står for teksten. På scenen skal vi nu og her opleve Janni Høgh med Rainbow og Debbie Cameron. Du min melodi, du min melodi. Gadelys blinker i min rude, dagen rinder ud og siger farvel. Hør hvor vinden visker blidt derude, den synger stille for sig selv. Men jeg hører andre toner, denne klang, denne sang, denne klang, denne sang. Ja, din melodi, når musik lister mod mit øre, lærer jeg din ånde mod min kæl. Alt det gode i dig, jeg kan høre, jeg tæller lige fra dit ting. Men jeg hører andre toner, denne klang, denne sang, denne klang, denne sang. Ja, din melodi kom til mig under for din strenge leg. Dine fantasier, mine melodier, du min melodi. Du spiller op symfoni, spiller ud harmoni, spiller ind til mit inderste jeg. Jeg vil elske de toner, der kalder på dig. Så spil dem igen og igen. Du er min melodi. Du er min melodi. Ordene du synger vil jeg glemme, for de var en enig ting for mig. Og de bærer mindet om din stemme, den fortæller alt om dig. Jeg vil høre
dine fantasier, mine melodier. Du er min melodi. Elo, han sang nummer 5 i konkurrencen. Du er min melodi. Skrevet af ham selv, og altså Mogens Thomsen. Vi fik den her med Janni Hø, samt Rainbow og Debbie Cameron. Debbie Cameron. Hende har vi jo allerede mødt en gang i udsendelsen her, som backing-sangerinde. Og vi kommer også til at møde hende igen. Hun er faktisk en af de mest benyttede backing-sangerinder. I gamle dage, så sagde man korpiger. Men nu, altså studiesangerinder eller backing-sangerinder. Og på vores komponist Michael Elo, så er han jo også ret rutineret netop i det fag. Ikke bare har han medvirket på utallige optagelser som backing-sanger, han har faktisk også allerede en status som en slags Grand Prix-veteran. Han var med sidste år, hvor han ikke bare deltog i det danske Grand Prix, han sang også backing i Paris. Han var nemlig backing-sanger sammen med søster Janni Elo, som vi også møder i løbet af aftenen, til det internationale Melodi Grand Prix, hvor han bakkede Mabel og deres Boom Boom op. Men her på sin egen melodi, der medvirker han ikke. Til gengæld møder vi ham altså på konkurrenternes melodier senere. Sådan er der så meget. Nu skal vi til sang nummer 6. Den hedder Dans, Dans, Dans. Ikke nogen opfordring til publikum her i studiet, men det er en melodi, der er skrevet af Jørgen Olsen, både tekst og musik. Og med sig på scenen har han selvfølgelig, som sædvanlig, lillebror Noller. Og vi præsenterer sang nummer 6, Dans, Dans, Dans med brødrene Olsen. Vil du danse dig til frihed i rytmerne fra 50? Eller hellere dans twist, som vi gjorde det i 60, og lave livet om til en fest. Vil du danse samme vej efter hvad der rører sig? Vil du give den hvad du kan, som den slæbende vand, for at blive berømt fra land til land? Selvfølgelig, man. Okay. Så bare dans, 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 dans som millionær på Dangletær. Så bare dans, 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 dans som Ginger Rogers og Fred Astaire. Så bare dans, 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 dans som millionær på Dangletær. Så bare dans, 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 dans som Ginger Rogers og Fred Astaire. Du danser hele verden rundt. De siger, at danse er så sundt. Og så selvom du bliver bleg, så snup en dans med mig. Din lille lune læb og lammes dig. Selvfølgelig, Kai. Så bare dans, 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 dans som millionær på Dangletær. Så bare dans, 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 dans som Ginger Rogers og Fred Astaire. Så bare dans, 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 dans som millionær på Dangletær. Så bare dans, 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 dans som Ginger Rogers og Fred Astaire. Here we go! Som bare dance, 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 dance som millionaire på Dangletær. Som bare
tak. Det her, det var sang nummer 6, Dans, Dans, Dans med Brødrene Olsen. Jørgen Olsen havde skrevet både tekst og musik, og det var Palle Mikkelborg, der havde arrangeret. Sidste år var brødrene jo også med. Der sang de om San Francisco, og der var de jo dark horse i Grand Prix'et. De var nær ved at løbe af med sejren med deres San Francisco, de blev nummer 2. Og San Francisco blev en velfortjent succes for dem bagefter. Men her var der altså Dans, Dans, Dans. Den næste komponist var også med sidste år. Han leverede et eventyr, og de er jo altid dejlige. I år sidder han ved flylet på scenen, og han har skrevet en melodi, der er kommet til at hedde Alt er skønt. Den har tekst af Bjarne Liller fra Papa Boo's Jazz Band, og Liller er selv på scenen her i sang nummer 7, sammen med Grete Ingmann. Jeg kan huske første gang, vi mødtes du og jeg, at vi skulle synge sammen, og din sang var alt for mig. Vi så vist på hinanden, og for det ved jeg, men jeg kunne føle, at vi gik den samme vej. Den første gang jeg så dig, det var for mig en drøm. Jeg så i dine øjne et glimt, det var så skønt. Hvordan skulle det så ende? Det ved vi begge nu. Vi prøver på at leve et liv i fred og ro. Nu står vi her og har det noget så rart. Ja, det er dejligt, men vi skilles jo snart. Vi vidste inderst inden, at det kunne blive skønt. Og tiden løb fra os, det hele var kun en drøm. Men vi står sammen her, vi prøver igen. Hvad mere kan vi forlange nu, min ven? Der var en gang, hvor vi to gik hver sin vej. Mit hjerte var hos dig, og dit måske hos mig. Nu er det dejligt, vi er sammen igen. Den første gang jeg så dig, har jeg aldrig glemt. Ja, alt er skønt, måske vi går sammen vej. Vi står jo her på scenen sammen, du og jeg. Den første gang jeg så dig, har jeg aldrig glemt. Ja, alt er skønt, måske vi går sammen med. Vi står jo her på scenen sammen, du og jeg. Ja, alt er skønt, måske vi går sammen med. Vi står jo her på scenen sammen, du og jeg. Tak, tak. Tak til Grete Ingmann og Bjarne Liller for det her stykke romantik. Alt er skønt. Det var sang nummer 7, og den var skrevet af Leif Pedersen, bror til Grete Ingmann. Og ikke bare det, han havde også selv arrangeret den. Og den havde altså tekst af en af vores solister, Bjarne Liller. Se, det der står på spil i denne her omgang, det er jo ikke bare at få lanceret de her 17 melodier, selvom det er en ret så vigtig ingrediens, må man sige. Det er også repræsentation i det 24. internationale Melodi Grand Prix, som afholdes i Jerusalem i år, den 31. marts. Og grunden til, at det gør det, er jo, at det var Israel, der vandt Grand Prix'et i Paris sidste år, da Isaac Cohen and the Alpha Beta Band vandt med deres melodi Abane Bi, Abane Ba. Og det kan jo være en chance at optræde i sådan et stort internationalt forum for noget, der ligner et milliardpublikum. Det er jo sådan, at det ikke bare er de deltagende lande, der deltager.
i selve udsendelserne. Det er også en masse andre lande, der transmitterer programmerne. Både sydamerikanske lande, Hongkong og masser af andre. Den tid, den glæde. Nu skal vi til at præsentere sang nummer 8. Den hedder Fair Play og handler om, at det ville være dejligt om verden opførte sig lidt mere fair, og tingene i verden foregik på en lidt mere fair façon. Den er skrevet af Niels Tuxen, som også selv står på scenen med sin guitar, og teksten er forfattet af Henrik H. Lund og af vores solist, hvor jeg præsenterer Tamra Rosanes. Hvem du end er, så prøv at være lidt fair. Der er svindel nok i den store flok. Vis hvad du er værd. Hvad du end gør, så vis lidt menneskelighed. Spil et ærligt spil, hvis du tør og vil. Kæmpe for et liv, der kan leves i fred. De beskidte træk må du godt lade ligge. Det er kun en dum idé. Fair play, fair play er mere end ord. Hvis fair play må søster og bror, ja, med fair play er du på rette spor. So I sing by high. Sang nummer 8, Fair Play, den var arrangeret af Palle Mikkelborg, den er komponeret af Niels Tuxen, og teksten af vores solist Tamra Rosanes i samarbejde med Henrik H. Lund. På scenen blev Tamra jo også støttet vokalt af Michael Elo, der samtidig spillede guitar, og desuden af Sanne Salomonsen, der også spillede flygel og i øvrigt af et orkester. Tamra Rosanes var også med i Grand Prix'et sidste år. Jeg ved ikke, om de husker gruppen Flare. Sammen med Janni Høgh udgjorde hun den ene halvdel af Flare, der var dengang sang Du var superstar. Det var dengang. Ja, se, nu er vi godt og vel halvvejs gennem melodierne. Det er jo mange forskellige artede numre, og ikke bare laver vi jo altså den her konkurrence, hvor vi skal have fundet en melodi, der skal sendes til det internationale Melodi Grand Prix, men vi får også ved den her lejlighed jo lanceret 17 meget, meget, meget forskellige artede melodier. Der kommer mange flere forskellige genrer fra danske komponister i løbet af resten af udsendelsen her.
Det bliver spændende at se. Måske er det fremtidens evergreens, 80'ernes evergreens, vi står og laver i øjeblikket. Hvem ved? Det vil kun 80'erne vise. Nu skal vi altså så til sang nummer 9. Den handler om nattens dronning på diskotekerne. Pigernes svar på John Travolta. Hun går ud om aftenen og tager sig en disco-tango, som Kjeld Haik har kaldt nummeret. Op på scenen bag flylet får vi komponisten selv, som altså også er solist. Han hedder Tommy Seebach. Ja, tak til Tommy Seebach, der her gav os sin egen disco-tango med dansk tekst af Kjeld Haik. På scenen blev han støttet af Janne Elo og Michael Elo. Michael Elo, der for fra den ene scene til den anden. Han er faktisk en af de mest benyttede backing-sangere i aften. Og Debbie Cameron. Sangen, altså disco-tango, var arrangeret af Ole Højer. Tommy Seebach, han var bare en 16-17 år, da han første gang kom ind i showbusiness. Der kom han nemlig ind i gruppen Sir Henry and His Butler, som han optrådte med op igennem 60'erne, og et godt stykke ind her i 70'erne. I dag er han solist. Sir Henry eksisterer stadigvæk på fulde galosjer. De har jo lige udsendt et nyt album. Men Tommy Seebach er solist, og det var han her i sang nummer 9, Disco Tango. Efter denne her fusion af disco og tango, skal vi til en underlig samba. Ja, ikke fordi jeg synes, den er særlig underlig, men det er titlen på melodien. Det kan jo lidt blive til en helt lille danseafdeling her. Det er det nu ikke. Det er nemlig en komposition af Ole Kok Hansen. Teksten er Ida Bjørn Nielsen. Og på scenen præsenterer vi nu Mona Larsen. En underlig samba på latin. Vinden førte den med fra et ukendt sted, så blev den min. Den svævede stille i luften, og det var bare at fange den. Det var som om den sagde kom. En underlig samba, der er blå, dukker op nu. Det er Ole Kok Hansen, som står som komponist for en underlig samba, altså sang nummer 10. Han har selv arrangeret melodien her, og teksten var af Ida Bjørn Nielsen.
Og det var altså Mona Larsen, der var solist, og hun havde, nær sagt efterhånden som sædvanlig, The Elo Family bag sig. Janne og Michael Elo, der er ekspert i at løbe. Nu er studiet ikke så vanvittigt stort, men det går altså. Det var en underlig samba, og det var sang nummer 10. Sang nummer 11, det er historien om den tidligere topstjerne. Han er virkelig forhenværende. Han står nu nede på den lokale café, og når man prøver at komme i snak med ham, så er det eneste, han kan snakke om, det var dengang, han var star i The Saturday Show. Ja, yeah. Sådan kan det også gå. Det handler melodien om, og den er med vores Grand Prix-vindere fra sidste år. Dengang leverede de Boom Boom. I år har de, ligesom sidste år, både skrevet tekst, de har skrevet musik, og de står selv klar på scenen, må vi præsentere Mabel i Saturday Show. Tøj var ikke fra i år. Vi vidste han engang var superstjerne med succes, men at han nu levede under usle kår. Han sagde hello, good evening, welcome to the Saturday Show. Ja, det var det sagt for allerførste gang. Og han blev ved, good evening, welcome to the Saturday Show. Og startede uden bifald på sin sang. La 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 la. Hans tanker fløj tilbage, hvor hans melodi den vandt og gjorde ham til stjerne på en dag. Stjernen den er blegnet, og succesen den forsvandt, og glemte også det han dengang sagde. Han sagde hello, good evening, welcome to the Saturday Show. Jeg håber, de vil nyde mit program. Og han blev ved, good evening, welcome to the Saturday Show. Selv efter ingen mere huskede ham. Stjerner fødes og stjerner går. Er du heldig, er du i blandt. Målen skifter fra år til år. Det er ubarmhjertigt, men sandt. Og bejler som publikumets kunst. Man hører hello, good evening, welcome to the Saturday Show. Er det man gør fiasko eller kunst? Man hører hello, good evening, welcome to the Saturday Show. Og bejler som publikumets kunst. Og siger hello, good evening, welcome to the Saturday Show. Er det man gør fiasko eller kunst? Vi siger hello, vi siger hello, vi siger hello, to the Saturday Show. Hey! Mabel leverede den, der er nummer 11 i rækkefølgen ind til videre. The Saturday Show, den er arrangeret af Wolfgang Käfer, men ellers har Mabel sørget for hele molevitten, hele pivsøjet selv, akkurat som de plejer, både når de laver plader og optræder rundt i landet, eller laver Grand Prix-melodier. De har skrevet både tekst og musik, og de stod selv på scenen, stod altså for det hele. Saturday Show, sang nummer 11. Nu bliver det jo meget spændende at se, hvad vores 88 jurymedlemmer siger i denne her omgang. Efter hver eneste melodi skal de udfylde en lille stemmeseddel. Det skulle de også under generalprøven, hvor de bare hørte melodierne. Nu både ser og hører de melodierne, og de har 5 stemmer at gøre godt med. Hvis de synes, at en melodi er helt forfærdelig, så er det 1 stemme, de må skrive på det lille kort. Og hvis de synes, det er simpelthen det smukkeste, creme de la creme, det allerbedste, de nogensinde har hørt, så er det 5 stemmer.
og så ellers der imellem. Og så har vi et specielt pointsystem, det skal vi nok komme tilbage til meget senere i programmet, vi har masser af tid foran os. Så har de set, vi senere et pointsystem, som det bliver omformet til. Den tid, den glæde. Nu skal vi have sang nummer 12. Den er skrevet af Ralph Levitan, han står for musikken. Teksten er Finny Jaworski, og vi får på scenen to rutinerede og velkendte poppiger i sangen Dit liv, mit liv. Værsgo til Lesia og Lucien. Ja, vi har her i Dansk Melodi Grand Prix 1979 netop mødt søstrene Lesia og Lucien i Finny Jaworski og Ralph Levitans Dit liv, mit liv. Også den var jo arrangeret af Wolfgang Käfer. De blev bakket op, altså Lesia og Lucien, af gruppen Lesia og Lucien Limited, sådan kalder de sig, når de rejser land og rige rundt. Lesia og Lucien er ellers meget, meget rutineret som backing-kor også. De har garanteret ikke tal på de stimer, de fuldstændig fantastiske stimer af plader, de har medvirket som kor på siden starten af 60'erne, både på pladeoptagelser og alle mulige andre former for optagelser, radio og tv. De har også været med i, jeg ved ikke hvor mange grupper, jeg husker dem blandt andet fra mange år i The Scarlets, de udgav adskillige plader, både Jotle, Jotle, sammen med The Scarlets og She Taught Me How to Yodel var en af deres store succeser dengang. Men nu var de altså i forgrunden her, og på lige fod med alle andre, der kommer på scenen her, har de chancen for at komme til det internationale Melodi Grand Prix den 31. marts i Jerusalem. Det var sang nummer 12. Nu skal vi til nummer 13. Og her får vi smil over strøget.
Den handler om, at det kan være lige så dejligt at gå med et smil ned ad strøget, som at tage sig en tur ned til varmen og syden. Det kommer alt andet på temperamentet. Melodien er skrevet af Simon Rosenbaum. Teksten er af samme herre. Og på scenen får vi Pia Rosenbaum og Ina Rosenbaum. Værsgo. Smil på scenen er lige så godt som et smil på strøget. Det her, det var Smil over strøget, skrevet af Simon Rosenbaum. Og vi fik Pia Rosenbaum og Ina Rosenbaum på scenen i den her lystige sang. Det var Svend Skipper, der havde arrangeret, og det var sang nummer 13. Og det betyder jo, at vi har fire melodier tilbage at lancere her i aften, inden vores travle juryformænd rundt i de regionale studier for travlt med at samle stemmesedler ind. Nu kommer altså sang nummer 14, og den handler om et bizart parforhold. Om en dominerende mamsel. Nummeret hedder Aya Aya, og på scenen får vi tekstforfatteren, komponisten og solisten i en og samme person, hvor vi præsenterer Nis P. Jonsen. Hun er en af de specielle, en dominerende mamselle. En, der ved, hvad hun vil. Så hvis hun vil have mig, ja, så kan hun bare tage mig. Jeg er en drik i hendes spil. Hun har et temperament eller bagner, så det er ikke dramatik, jeg savner. En over nakken, hvis der er noget om snakken. Hun siger, jeg er for naiv og et gigantisk
kvinde må vide, hvad hun ser i mig. Ha, ha, heja, heja. Men hun er en dejlig kvinde, så selvfølgelig elsker jeg hende. Jeg gør i hvert fald, hvad jeg kan. Hvad mere kan jeg fortælle? Jo, hun er som en løbgazelle, og det kræver jo sin mand. Hun har et temperament af labagner, så det er ikke dramatik, jeg savner. Nej, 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 en over nakken, hvis der er noget om snakken. Hun siger, jeg er dum, naiv og vist for blind for sig. Guderne må vide, hvad hun ser i mig. Kærlighed og halv, og dele hus og hjem og bad. Hun har et temperament af labagner, så det er ikke dramatik, jeg savner. En over nakken, hvis der er noget om snakken. Hun siger, jeg er dum, naiv og et gigantisk kvej. Guderne må vide, hvad hun ser i mig. Dramatik, jeg savner. Nej, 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 en over nakken, hvis der er noget om snakken. Hun siger, jeg er dum, naiv og vist nok lidt for sig. Guderne må vide, hvad hun ser i mig. Ha, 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 ja, ha, ja. Ej, ja, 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 ja. Det var Nis P. Jørgensen her i sin sang nummer 14, der hed Aja Aja. Og den var så helt og aldeles hans egen. Han spillede jo selv ukulele, og hans band, der bakkede ham op, Nis P.'s band, havde også hjulpet med at arrangere melodien for ham. Nis P. Jørgensen er jo ellers et forholdsvis ubeskrevet tv-plade i hvert fald, men han har en længere karriere bag sig, forhåbentlig også foran sig. Men bag sig, hvor han har optrådt landet tyndt, og han har også lavet forskellige plader, tre LP-plader, både nogle på engelsk og på dansk, er det blevet til efterhånden. Vi er jo altså i fuld sving med Dansk Grand Prix 1979. Men i sammenligning med så mange andre store musikfestivaler rundt omkring, så er det jo en mini-forestilling. Selvom vi nu synes, at vi har 17 melodier med i år i forhold til de 6, vi præsenterede sidste år, så er det jo en bagatel. Jeg har for eksempel oplevet den store sangdyst i Tokyo engang for flere år siden. Den strækker sig over 3 dage, og det svarer sådan set til det her Melodi Grand Prix. Bare over 3 dage, og der er ca. 60-70 medvirkende fra alle mulige obskure egne af verden. Små mærkelige øer, der er selvstændige stater, som ikke engang kendte, de er også repræsenteret. Jeg tror nok sidste år i november, der havde vi dansk deltagelse dernede. Det var Torben Lendager og et par af vores medvirkende her i aften, blandt andre Brødrene Olsen, ved jeg, har medvirket ved Tokyo Sang Festival. Nå, men det her er altså Dansk Grand Prix 1979, og nu skal vi have endnu en herre, som har lavet hele baduljen selv. På sang nummer 15 skal vi nemlig en tur ud i det blå med Kim Larsen. Ned
jeg er salig, jo. Ja, som en hindu, hindu. Når jeg går med min paraply i den chip-shoppe våde by, ud i det blå. Drømmer mit i en vandbyt, vandbyt. Men jeg må springe for mit liv, det siger dyt, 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 dyt. Automobilerne de maser frem, og Gud ved hvor de skal hen. Ud i det blå, ud og se på til verdens ende. Ja, ja, ja. Det var så Gasolins ømme forsanger, Kim Larsen, her på egne ben i Ud i det blå. Om en regnværsdag på må og få. Og bag sig havde han sin fritidsgruppe Starfuckers. Den ved jeg ikke, hvordan han skal forklare, når han kommer ud i engelsktalende egne. Desuden havde han vokal støtte fra Henning Pold og Thomas Grue. Sangen var jo arrangeret af Claus Agerskov og Palle Mikkelborg. Det var Kim Larsen, og det var sang nummer 15. To melodier mere. Jo, det er en stor mundfuld, det her. Især for vores store Grand Prix-orkester og kapelmester i aften, Alan Bortinski. Men de klarer sig. Vi får musik til hver enkelt nummer, så jeg må regne med, at de klarer den også i de to sidste. Nu skal vi holde fast. Ej, ikke sådan bogstaveligt. Men det er titlen på næste nummer. Det hedder nemlig Hold Fast. Det er forfattet af Carsten Vogel. Han har skrevet både tekst og musik. Og traditionen tro står han også på scenen med sin saxofon. Og ser fuldstændig ud, som om han er født med den saxofon. Og det tror jeg også, han er på en måde. I løbet af aftenen har vi jo præsenteret en masse. En fusion af både de gode gamle garvede, både tv-navne og optrædende i det hele taget. Og tv-debutanter. Nu og her i dette øjeblik skal vi møde en tv-debutant. Hold fast med Anette Toft. Men glemmer du nu ikke
står jeg helt alene til hjertets efterklang. Og ofte ser jeg på livets scene en opera med sang. Så ser jeg, at vejen er lang, belagt med brosten og tang. Men glemmer du nu ikke at se dig omkring, hvor du går? Du siger, at vejret er trist, men er der ikke bevidst, at sol og regn forklarer mig lidt om dig selv. Du er sej. Hold fast, hold fast, hold fast om dit liv. Jeg ved, du ønsker det trods alt. Hold fast, hold fast, hold fast om dit liv. Hold fast, og det gjorde vi så om Annette Toft. Det var sang nummer 16, og den var jo altså skrevet af Carsten Vogel. Carsten Vogel havde også arrangeret den, og tak til både Toft og Vogel for sang nummer 16 her. Så de her 17 melodier, nu kommer vi jo altså til den allersidste og den 17. i denne her omgang, og så skal vi til hele voteringsproceduren. Og de her 17, de er jo altså udvalgt efter de principper, jeg omtalte lige i starten, ganske kort og periferisk i hvert fald, således at det er komponister, der alle på en eller anden måde er tilmeldt 70'erne. Ikke sådan at forstå, at komponister, der ikke er med her i aften, ikke er tilmeldt 70'erne. Men vi har været nødt til på en eller anden måde at forsyne udsendelsen her med bidrag fra alle, eller i hvert fald mange, spektre af den danske populærmusik. Og sådan synes jeg altalt også, resultatet er blevet. Vi har mange forskellige former for musik, og det er måske være svært for vores 88 jurymedlemmer at finde én melodi ud i det her blandede udbud, der skal være vinder. Men det er nu engang vilkårene. Jo sværere, jo bedre. De er virkelig blevet sat på en opgave. Og de sidder garanteret rundt omkring i de forskellige regionalstudier og sveder, det håber jeg. Nu og her, hvor vi skal til den sidste. Der kommer vi jo vidt omkring i nationen. Vi har allerede været på Grønland. Nu er det blevet Færøernes tur. Vi skal opleve en melodi, der ifølge den smukke solist hedder Aldan. Det betyder bølgen. Den handler om en ung færøs piges allerførste forelskelse, og den er beskrevet i billedsprog, således at det bliver beskrevet som den færøske natur, og især det færøske hav, altså havet omkring øerne. Teksten her er Gunnar Højdal, og det er solisten og komponisten, Gunnars søster, der står på scenen nu. Hun hedder Annika Højdal. Rattest i täran i sjånen, rekande vokster om klettar og bråd. Så i annes jaman vi ötta og vånen, hevor teoriche mot hjärta flåd. Tæk og i mig, tæk og mot niva, ne med vimme, nært ikke vi. Sissa med ta i vi liva, øs med ta i bie om fri. Som jeg tager i vil liva, øs med tager i bie om fri. Nu til alta og eret herren, brevor med æter og rekor med fra. Ajete, ajete, ta til færen, vaj, at det misset er ta til tja. Stitcha, fluande fjärande är stu i mig.
letter mig op nu og letter min lidja. Mørkere og i bjerger og ljøse som slær. Tako i mig, tako mig niva, neme vi med næste tjevi. Susanne, jeg kan i vil liva, øs med tog i bie og fri. Susanne, jeg kan i vil liva, øs med tog i bie og fri. Rattes det kjekven, vi myskre og meje, visste med støya og avtrykkan ved. Løknande lei, men vi rekande glæje. Enkje nu, nu rejes det til. Tako i mig, tako mig niva, neme vimme, næste tje vi. Susanne, jeg tar i vil liva, øs med tar i bie og fri. Susanne, jeg tar i vil liva, øs med tar. Bølgen lagde sig, og det var sang nummer 17. Tak til Annika Højdal for Bølgen med tekst af Gunnar Højdal. Det var Svend Skipper, der havde arrangeret. Og på det her tidspunkt vil det selvfølgelig være naturligt at sige, at både den grønlandske sang og den færøske er oversat til dansk, og den ligger selvfølgelig på papir hos samtlige 88 jurymedlemmer, således at de har fuldstændig samme chance for også at bedømme teksten i det her tilfælde, som de har for at bedømme de øvrige danske tekster. Og i det her øjeblik, så skulle samtlige juryer jo sådan set have færdigt voteret. Nu kommer hele sammentællingsproceduren. Men de har haft ret til efter hver melodi at give mellem 1 og 5 stemmer. Hvis de overhovedet ikke synes om melodien, så var det 1. Det er altså ikke tilladt at give 0. Men et point eller en stemme er der tilladt at give, og har det været det mest vidunderlige, så dejligt, som man nogensinde kunne opleve det, så er der altså 5 og ellers 4, 3, 2, og så altså ned til 1. Nu er smag og behag jo meget forskellige, og vores 88 jurymedlemmer, de er også udvalgt efter et specielt princip i år. Sidste år var det sådan, at man havde ret til at skrive ind og selv melde sig til, og så sad man rundt omkring i regionalerne og bestemte, hvem der nu skulle være med i de forskellige juryer. I år er vi gået den modsatte vej. Vi har benyttet os af Gallup-princippet, således at det er folk, der er blevet ringet op, om ikke efter telefonbogen, så i hvert fald efter et specielt princip, som man benytter også til politiske indeks. Og på den måde har vi altså samlet repræsentative juryer. Det kunne være en sagfører i Hjørring, en grønthandler i Svendborg, en skoleelev i Helsingør eller sådan noget lignende. Men der er altså alle mulige forskellige slags mennesker, både aldersfordelt og med hensyn til status på arbejdsmarkedet, nogenlunde lige mange på hver side af 25 år, osv. osv. Vi er det store hele gået efter de internationale principper, så jeg tror sådan set ikke, at vi på nogen måde er uretfærdige. Det er med andre ord et slags mini-Danmark, der sidder rundt omkring. Men skal vi nu, der både dem og os selv, hvile ørerne for en kort bemærkning? Vi holder altså ganske enkelt en lille pause, hvor vi blandt andet skal hilse på Gø og Gokke. Jeg drøner selv ud og siger Gø og Gokke om det. Og desuden så synes jeg, at vi skal prøve at holde lidt ro over det hele, fordi det bliver jo spændende at opleve den sidste procedure, når vi skal kalde alle juryerne op, og vi får på nogle specielle skærme de forskellige både delresultater og kredsresultater, og vi får også slutresultaterne, og så bliver det til allersidst bekendtgjort, hvem der bliver vinderne, som vi skal sende til Jerusalem den 31. marts. Men nu synes jeg, at vi skal have en lille musikalsk optakt ved vores Grand Prix Orkester og Allan Bortinski til pausen og altså Gø og Gokke. Så jeg siger på gensyn.
Ja, med Allan Bocinskis Aquadilla er vi tilbage her i det danske Grand Prix-studie. Velmødt tilbage til Dansk Melodi Grand Prix finale 1979. Se, nu kommer det spændende øjeblik, hvor vi skal til at finde ud af, hvilken melodi vi skal sende til Jerusalem den 31. marts for at deltage i det internationale Melodi Grand Prix. Vi har vores 88 meget forskellige jurymedlemmer siddende rundt omkring, og det er dem, der har afgivet deres stemme. Skulle det nu være dødt løb i en af juryerne, så er det sådan, at man afgør resultatet der via håndsoprækning. Og skulle det samme ret utrolige ske, men jeg har hørt om landets lokale afstemninger, hvor det faktisk er sket, skulle det samme utrolige ske, at det bliver dødt løb på landsplan, altså hvad etteren angår, ja, så går vi tilbage i juryerne, og så bliver også det afgjort der ved håndsoprækning mellem de to melodier. Det er bare lige for at forklare, hvis det pussy og utroligt skulle hende. Sådan er det altså. Men se, vores system, det ligner faktisk det internationale system til forveksling. Så vi har garderet os på alle mulige og umulige forskellige måder. Nu og i dette øjeblik, synes jeg, vi skal stille om til vores dertil indrettede lille valghjørne. Ah, måske er det ikke et valghjørne, måske ej, heller ikke et lørdagshjørne. Skal vi kalde det et lille Grand Prix-hjørne, selvom det jo er lørdag aften og godt nok snart søndag. Og jeg er fuldstændig stensikker på, kodylsikker på, at det er i gode hænder, for det bliver nemlig bestyret af min gode kollega Erling Bundgaard. Når hele voteringsproceduren er færdig, så kommer vi til at hilse på både komponist og tekstforfatter til melodi nummer 3, 2, og vi skal lytte og se melodi nummer 1 på scenen igen. Men jeg siger indtil videre, værsgo Erling. Tak, Jørgen. Her i Grand Prix-hjørnet skal vi nu til den alvorlige del af festen, men måske også den mest spændende del af festen. Vi skal ved hjælp af EDB-systemet finde ud af, hvilken af de 17 melodier, de har hørt her i aften, vi skal sende til det internationale Melodi Grand Prix i Jerusalem den 31. marts.
Og til den ende har vi, som Jørgen Mylius sagde det, lavet en lille folkeafstemning, arrangeret en hel folkeafstemning ved, at 8 juryer, hver på 11 medlemmer, placeret i Danmarks Radios distriktshovedsteder, de har siddet og fulgt udsendelsen her i aften. Og så har de stemt om, hvilke melodier de bedst kunne lide. Efter hver af de 17 melodier har hver jurymedlem udfyldt en stemmeseddel. Stemmesedlerne ser sådan ud. Det er overskudsproduktion fra trykkeriet. Afstemningen er foregået i 2 omgange. Første gang efter generalprøven har man brugt de gule stemmesedler her, og anden gang under udsendelsen de orangefarvede her. Og så er det hele blevet talt sammen. Stemmesedlerne er nu talt op af juryformændene i de 8 distrikter, og så er systemet det, at den melodi, som hver jury giver flest stemmer, den skal have toppoint, topkarakteren 12. Den, der får det næsthøjeste stemmetal, skal have 10. Den tredje skal have 8, og så trappes det ellers ned efter 7, 6, 5, 4, 3, 2 og 1 point. Sådan er systemet, og det er de point, der tæller ved den samlede afgørelse af det danske Melodi Grand Prix. Lyder det lidt indviklet? Det kan godt være, men det er faktisk meget enkelt, og det vil fremgå, når vi om lidt får resultater på skærmen her. Datasystemet og resultatskiltene, de får på skærmen, kender de faktisk i forvejen. De kender det fra TV's valgudsendelser. Det er der, vi har tyvstjålet det. Ganske enkelt. Og det fungerer på den måde, at vi viser hvert juryresultat for sig. Og maskineriet her er så i stand til at lave sammentællinger, det man i valgudsendelserne kalder prognoser, så vi hele tiden kan følge udviklingen i toppen, alt efter hvor mange resultater vi har herinde i maskineriet. Vi vender alt sammen tilbage til det, og jeg tror, at vi kan vise det første resultat, og det skal vi få tryllet frem på skærmen nu. Det er fra Bornholm. Det er i Rønne, hvor Børge Høgh er juryformand. Der er man nået til frem til følgende resultat. Alt er skønt. Det var den melodi, som Grete Ingemann og Liller sang. Den har fået toppoint 12. Ud i det blå, Kim Larsen sang 10 point. Disco Tango, Tommy Sebak 8 point. Dit liv, mit liv 7 point. Dans, dans, dans 6 point. Saturday Show 5 point. Smil over strøget 4 point. Bølgen, Annika Højdals færøske sang 3 point. Møllesangen med Allan Mortensen 2 point, og Maja og Bruttonationalproduktet, den sang, som startede hele showet her i aften, har fået 1 point. Det er resultatet af voteringen på Bornholm. Og her har vi Grete Ingemann, der jo er forståeligt lykkelig for det forløbige resultat. Vi skal videre til næste resultat, som er fra Aalborg. I Aalborg har man voteret sådan her. Også her får Alt er skønt med Grete Ingemann top point 12. Disco Tango får 10 point. Og Ud i det blå, Kim Larsen sang 8 point. Og jeg synes, vi skal lade skiltet stå et øjeblik, så de selv kan følge med i, hvordan pointene fordeler sig. Og vi skal videre i denne her afstemningsprocedure. Det ligner jo faktisk en helt lille valgaften. Efter 2 resultater er vi i stand til at lave en sammentælling. Er vi ikke, Hanne? Vi skal prøve at se, hvordan stillingen er nu. Det er godt. Den er helt klar. Det er en kamp mellem Alt er skønt, Ud i det blå og Disco Tango. 24 point til Alt er skønt, 18 til Ud i det blå og Disco Tango. Og jeg tror, vi skal gå videre til det næste resultat. Det får vi fra Næstved, hvor Henning Nielsen er juryformand. I Næstved er det den færøske sang, der har vundet alles hjerter. Bølgen 12 point. Skaf forfulgt af Grete Ingemanns og Lillers Alt er skønt. Og Disco Tangoen på 3. pladsen. Og på 4. pladsen Kim Larsens Ud i det blå. Og her er vi ude i forjen ude for en Grand Prix-studie. Det er Tommy Sebak, der glæder sig over de point, der er faldet til hans Disco Tango. Vi har nu Rønne, Aalborg og Næstved
i maskineriet, og lad os se, hvordan stillingen er nu. Stillingen efter tre resultater er sådan her. Alt er skønt, 34 point, Disco Tango 26, Skaf for fuldt på tredjepladsen af Kim Larsen med Ud i det blå 25, og på fjerdepladsen den færøske sang Bølgen med 20 point. Dette er stillingen efter tre resultater, Rønne, Aalborg og Næstved. Og lad os få det fjerde resultat på skærmen. Det kommer fra Radio Syd i Åbenrå. I Sønderjylland har juryen stemt sådan her. De samme tre melodier, som vi har set i de foregående. Disco Tango, Ud i det blå, Alt er skønt, tegner sig for topkaraktererne i den sønderjyske jury. Og vi lader skiltet stå et øjeblik, så de kan nå at notere med derhjemme. Inden vi går klar til at se, hvordan stillingen nu er, efter at halvdelen af løbet er kørt. Lad os prøve at se, om vi kan lave en ny sammentælling, Hanne. Stillingen i Melodi Grand Prix'et efter fire resultater er sådan her. På en delt femteplads, hele tre melodier. Smil over strøget, Dit liv, mit liv og Dans, dans, dans. Men i toppen er det et tæt løb mellem Alt er skønt, Disco Tango og Ud i det blå. Sådan er stillingen efter, at vi nu har halvdelen af resultaterne inde. Vi går videre til juryen i København. Inger Stilling på Radiohuset er juryformand, og den har stemt sådan her. Igen Disco Tango i toppen, Bølgen 10 point og Alt er skønt 8 point. Dit liv, mit liv 7 point, Ud i det blå med Kim Larsen 6 point, Mabel Saturday Show 5 point, Rasmus Lybers Faders Bøn 4 point, Rosenbaum-familiens Smil over strøget 3 point, Meyer og Bruttonationalproduktet 2 point og Møllesangen med Allan Mortensen 1 point. Og vi skal ud i foyeren igen og se, hvordan stemningen er der. Humøret er stadigvæk højt hos Tommy Sebak, kan jeg se. Det var fem resultater og stadigvæk tæt løb i toppen. Vi vil nu kalde resultatet fra Radio Midt og Vestjylland, hvor Tyge Dinsen er juryformand. Lad os få det på skærmen. I Holstebro har juryen stemt sådan her. Og igen er det de samme tre melodier, Disco Tango, Alt er skønt og Ud i det blå, der tegner sig for topplaceringerne. Det ser ud til at blive et løb mellem disse tre melodier, at det er en af de tre melodier, der skal løbe af med sejren. Sådan har man stemt i Holstebro, og dermed har vi 6 af de 8 resultater klar. Og vi går videre til Radio Fyn i Odense, hvor Ole Larsen er juryformand. På Fyn har man stemt sådan her. Alt er skønt igen med topkarakter. Mabel's Saturday Show smutter ind på en anden plads, og Sebaks Disco Tango får 8 på tredjepladsen. Smil over strøget får 7, Dans, dans, dans 6, Bølgen 5, Dit liv, mit liv 4, Ud i det blå 3, Møllesangen 2 og Fair Play 1. Og det betyder formentlig, at netop denne trio her, Grete Ingemann, Bjarne Liller og Leif Petersen, nu fører. Jeg tror, vi skal prøve at lave en sammentælling og se, hvordan stillingen nu er. Ja, Alt er skønt. I spidsen med 72 point. Disco Tango har 70, og Ud i det blå 52, Bølgen 48. Det er altså nu helt klart et løb mellem Alt er skønt til Disco Tango og Ud i det blå. En meget hård konkurrence her i toppen. Endnu efter 7 af de 8 juryer. Og vi vil nu få sagen afgjort, få det sidste resultat på skærmen. Det kommer fra Østjyllands Radio i Aarhus, hvor Preben Heide er juryformand. Disco Tango 12 point. Alt er skønt 10 point.
Smil over strøget, 8 point. Meget, meget tæt løb her i. Det betyder, vi laver med det samme en sammentælling, og lad os se, hvad resultatet er blevet. Det kan vi ikke, der er fejl i maskineriet, men en hurtig hovedregning. Selvom vi ikke skulle bruge den slags her, siger, at det lægger op til dødt løb. Dødt løb, simpelthen mellem Disco Tango og Alt er skønt. Skal vi se, om vi kan få det på skærmen? Det kan vi ikke. Den moderne teknik er meget god, men den kan svigte. Men resultatet er blevet, at Disco Tango og Alt er skønt hver har fået 82 point. Og dermed er der dødt løb mellem disse to melodier. Og vi skal ud i forhallen igen. Og her har vi de to vindere, foreløbige vindere, for desværre er det jo sådan, at vi skal ifølge reglerne kåre en af de to sange, som vinder af det danske Melodi Grand Prix. Tommy Sebak til venstre, Grete Ingemann. Og nu er vi i stand til at vise, hvordan resultatet er blevet. Sådan her. Disco Tango og Alt er skønt deler førstepladsen med hver 82 point. På tredjepladsen ud i det blå med Kim Larsen. Sådan endte den sag, men det gjorde den alligevel ikke, fordi det er slet ikke forbi endnu. Reglerne er, som Jørgen Mylius sagde før, at nu skal vi tilbage i juryerne. Jeg skal nu opfordre juryerne i de 8 distrikter til en hurtig gang håndsoprækning. De skal nemlig ved håndsoprækning, og da de jo er 11 ved jury, så er det muligt på den måde at få nogle stemmetal frem, der siger, hvilken af disse to melodier, Disco Tango eller Alt er skønt, skal vi sende til det internationale Melodi Grand Prix i Jerusalem den 31. marts. I kaldes op om et øjeblik, og vi vil gerne have jeres stemmeresultater. Og imens vil vi se, hvordan stemningen er ude i foyeren. Højt humør hos konkurrenterne. Og spænding hos alle de øvrige deltagere. Også her i studiet er der selvfølgelig spænding på, hvem af de to melodier, som vores juryer ved en lynhurtig afstemning kårer som den bedste, som vinderen af det danske Melodi Grand Prix. Herude til højre så jeg Mabel juble. Det var der. Selvom det ikke bliver nogen af dem, der denne gang kommer til det internationale Melodi Grand Prix. Det bliver enten Tommy Sebak her, eller Bjarne Liller og Grete Ingemann. Og vi regner med meget snart at have resultatet af afstemningerne om, hvilken af de to melodier, Disco Tango og Alt er skønt, der skal repræsentere Danmark ved det internationale Melodi Grand Prix i Jerusalem. Situationen her er jo den, man frygter. Dødt løb, det er spændende, men det er jo også lidt irriterende også for maskineriet her, fordi en klar vinder, det ved man hvad er. Nu skal vi altså tilbage i juryerne, eller vi er tilbage i juryerne, og vi er ved at samle stemmeresultaterne ind på en hurtig runde, der hedder, hvilken af følgende to melodier, Disco Tango eller Alt er skønt, skal vinde det danske Melodi Grand Prix. Og der er, skal vi have sket noget i kulissen her. Så er spændingen udløst. Og jeg er i den privilegerede situation, at det er mig, der skal udløse det. Vinder af det danske Melodi Grand Prix efter omafstemning i de 8 juryer er blevet Disco Tango Tommy Sebak. 51 stemmer. Og her har de vinderen, Tommy Sebak. Og han gratulerer sig sin nærmeste konkurrent for Grete Ingemann, Bjarne Liller. Og nummer 2 er altså Grete Ingemann og Bjarne Liller med Alt er skønt. Og det ser det også ud til at være i forhallen efter denne spændende afstemning.
Stemmetallene kan de også få her. Det ligger nemlig sådan, at Disco Tango fik 51 stemmer ved omafstemningen, og Alt er skønt fik 36. Og så undrer de dem over, at der kun er 87 stemmer og ikke 88, som der skal være efter systemet. Årsagen er, at et af jurymedlemmerne i Københavns juryen er blevet syg. 51 stemmer til Disco Tango, 36 til Alt er skønt. Disco Tango repræsenterer Danmark ved det internationale Melodi Grand Prix i Jerusalem. Og så overlader vi resten af festen til Jørgen Mylius. Ja, det var en spændende dyst. Tak skal du have, Erling. Det var noget af det mere spændende, jeg nogensinde har oplevet. Erling sagde en bemærkning om, at det var noget i retning af det frygteligste. Og lige i det øjeblik, selvfølgelig er det jo frygteligt for solisterne, der sidder der. Der står jo, som jeg sagde tidligere i udsendelsen, noget i retning af en udsendelse med måske et milliard publikum på spil. Men for os andre, for de tre gavtyve, der nu sidder og er så elskværdige at se på udsendelsen, god aften, der er det er jo spændende, det her. Jeg ved ikke, om det nogensinde er sket før. Jeg husker det knap nok tilbage til de mange Grand Prix'er, vi havde fra 1957 til 1966, da Danmark jo var med første gang i Melodi Grand Prix. Men jeg tror faktisk aldrig nogensinde, det er sket. Men det beviser jo faktisk kun, at man har været enige, forholdsvis enige om, hvilke melodier rundt i de forskellige juryer, der altså var bedst. Det har været svært at vælge, det kan jeg godt se, men nu er valget faldet. Jeg synes, vi skal hilse på treeren i det danske Melodi Grand Prix. Jeg kunne godt tænke mig heroppe på scenen at se Kim Larsen og Starfuckers. Kim, tillykke. Tillykke. Hvad er dine fremtidsplaner? Nu må jeg jo hen og købe en billet til Israel i stedet for. Jeg troede, jeg kunne få den gratis. Kommer du med os? Det var dejligt. Du skal ikke ud i det blå? Jo, det skal jeg også. Det går hele livet ud på. Hvad skal du? Er det meningen, du vil fortsætte som solist? Eller vil du fortsætte med gutterne? Eller vil du til udlandet eller indlandet? Det ved jeg ikke rigtigt. Okay, men håber du bestemmer dig endnu en gang. Tillykke, Kim. Tillykke med det. Selv tak. Du skal have en blomst. Og det var Kim Larsen, der havde skrevet både musik og tekst til Ud i det blå. Og den var arrangeret af Palle Mikkelborg. Og så skal vi hilse. Tak skal I have. Så skal vi hilse på toeren i det danske Melodi Grand Prix. Toeren, som jo faktisk er etteren. Hvor vi beder om at se Leif Pedersen, Grete Ingemann og Bjarne Liller. Jeg havde jo lige sagt tillykke med sejren Leif, Bjarne og Grete. For en sejr er det jo faktisk rent faktisk blevet. Men vi er i den uheldige situation, og for seerne, hvor det er spændingen også, det drejer sig om samtidig med musikken, i den heldige situation, at vi er nødt til at finde én melodi. Vi kan ikke lade os repræsentere af to melodier i Israel, men vindere er I blevet. Og egentlig ville vi godt have haft overragt jer et diplom også. Men så blev det altså ikke til Israel dengang. Jeg kan give jer en billet, siger jeg. Tillykke, og I skal selvfølgelig også gratuleres. Grete Ingemann har jo deltaget i det internationale Melodi Grand Prix tidligere. Hun optrådte med Dansevisen sammen med sin daværende mand Jørgen Ingemann. Det foregik i London i 1964, var det. Eller var det 63? Grete? Det var 63 med Dansevisen? Det var 63. Og var altså lige ved at komme med til det internationale igen. Det var godt skulder. Tillykke! Og selvfølgelig skal vi også præsentere den melodi og de komponister, eller den komponist, der har vundet i aften. Vi skal hilse på både ham og tekstforfatteren bagefter. Men lad os først på scenen se melodien, der har vundet Disco Tango med i baggrunden Michael og Janne Elo, Debbie Cameron og manden bag melodien Tommy Sebak.
Tommy, så hjertelig tillykke. Jeg har kun to hænder, og jeg skal stå med en mikrofon. Så vil du tage den ene af de her to flotte diplomer som vinder. Og jeg synes, vi skal give Tommy et bragende bifald igen, som vinder af Dansk Melodi Grand Prix 1979. Men selvom det var Tommy, der sang sin disco tango, der jo altså handlede om de hede rytmer på diskotekerne om natten, så er han ikke helt alene om det. Han har komponeret den, han sad ved flylet, men tekstforfatter til nummeret, det er Kjeld Haik. Og nu er det jo sådan, at Kjeld han er faktisk ude at optræde i aften. Han ringede til mig med bedrøvet stemme og sagde, at han havde skrevet kontrakt for lange tider siden, så han er ude med sine æsler, sine donkeys, og træde op, men jeg er sikker på, at når budskabet når den, så bliver han glad og fro. Men han har sendt en smuk repræsentant i stedet, nemlig sin kone, Hilde Haik. Tillykke, Hilde. Kan du hilse din mand, når du kommer hjem? Kjeld har jo en lang karriere bag sig, og forhåbentlig også foran sig. Han har optrådt i årevis. Han slog igennem med sangen ved landsbyens gadekær, for mange, mange år siden. Det var så Hutja Visker i 1966. Og har altså siden holdt dampen op og optrådt med sine donkeys og på utallige plader. Tillykke med det. Og vi oplever altså disco tango igen ved det internationale Melodi Grand Prix. Og The Elo Family er jo som så vanligt med, hvor det foregår. De var også med sidste år i Paris, hvor de bakkede op til Mabel's Boom Boom. Og de er med igen i år sammen med Debbie Cameron. Tillykke, siger jeg her fra Dansk Melodi Grand Prix 1979, hvor vinderen altså blev Disco Tango. Og jeg skylder lige at sige, at hele resultatet, hvilke melodier, der blev henholdsvis 4, 5 og ned til nummer 17, det kommer på skærmen til aller sidst, så alle de lokale vedemål derhjemme kan blive afgjort. Endnu en gang tillykke til Disco Tango og Tommy Sebak, og her fra Dansk Melodi Grand Prix 1979. Tak for i aften.